Hej tvilling, hvor er det dejligt at se dig, og velkommen til. Jeg vil lige starte med at sige, at det her er en generel læsning, og ønsker du en læsning specifikt til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så må du kontakte mig enten på min YouTube-kanal eller på min Facebook-kanal. Din klaverjant, Vicky Starot. Under tjenester, der kan du se mine ydelser og priser, og der står der altså også en lille tekst på, hvad det er, jeg kan tilbyde. Og ellers så kan jeg altid mixe et eller andet sammen, hvis det er sådan, at I er nogle venner, som godt kunne tænke sig en lidt anderledes aften, så kommer jeg også gerne ud til jer. Og det har jeg tid til her i sommerferien, hvor jeg har ferie. Nu skal jeg godt nok arbejde en del, fordi der skal nogle penge i kassen, så jeg kan komme ud og rejse. Men det skal vi ikke snakke om. Jeg har trukket en masse kort til dig, og den her læsning, den er til tvilling, sol, måne og ascendant. Lad os komme i gang. For der sker altså en udvikling med dig. Du vælger at gå din vej. 8 bager handler om at vende ryggen til det, der er, for at gå nye veje. Så det som der har været, det fungerer ligesom ikke rigtig for dig længere. Så du pakker dine ting, og så går du. Det er ikke ens betydende med, at du forlader dit forhold. Det kan også være dit arbejde, du forlader. Men der skal i hvert fald ske noget nyt, for du skal ud i verden og finde ud af, hvad er det, dit liv skal indeholde? Hvad skal du putte i de her bager? Hvad skal der være i din rygsæk? Der hvor du har været, eller der hvor du kommer fra, det fungerede bare ikke for dig. Så det går du væk fra nu, og nu skal der altså ske noget nyt. Det er lidt følelsesladet, fordi det er lidt ligesom, er det Moses, der går på vandet? Manden her, han går i hvert fald med hans stav her på vandet. Så det er altså en følelsesladet periode for dig. Men du går efter din intuition, du mærker efter, hvad er det egentlig, du føler inden i? Og er loyal over for dig selv og dit indre. Og det er også på tide, fordi det fører sig altså noget godt med, for stjernen kommer med et ønske, der går i opfyldelse. Stjernen handler om også det her med at få forenet sine følelser. Vi har vi har guldbæret, og så har vi sølvbæret herovre, og det drysser ud med stjernestøv, og stjernestøv for mig handler om universet, der kommer og giver sådan en lille spark i røven, for at vi kan udvikle os som mennesker. Så du kommer altså til at udvikle dig rigtig meget i den kommende periode, altså her i juli måned, og der kommer til at ske en stor forandring, men der kommer altså også et ønske, der bliver et ønske, der går i opfyldelse. I øvrigt er det jo altså også sådan, at i baggrunden her, der ses der en kæmpe måne, så du er virkelig loyal for din intuition og din mavefornemmelse, og du er god til at få sagt fra og sagt til, når det er det, der passer på dig. Og det er skidehamrende godt, fordi det er ikke altid vi mennesker, vi er knaldgode til det. Men det formår du altså virkelig her i juli måned, må man sige, tvilling. Det næste kort, du har fået, det er 10 mønter, og 10 mønter handler om en ny begyndelse. 10 er altid et skift, fordi vi der fra 10'er til vi går over til knægten, over til hofkortene, der er der et skift. Så der sker altså en ny begyndelse for dig, og det har altså en økonomisk betydning for dig, eller helbredsmæssig betydning for dig, fordi mønter kommer altså også med en forbedring i helbredet. Så har du gået skræmtet lidt med dit helbred. Har der været lidt dårlige nyheder undervejs omkring dit helbred, så begynder det altså at lysne på nuværende tidspunkt. 10 mønter fortæller mig altså også, at du befinder dig i den her
rivende udvikling. Vi har globussen, eller ja, hvad hedder det, jorden, jordkloden, i midten af kortet. Så det er ligesom om, at hele verden er for dine fødder lige nu. Altså nu kan verden bare komme an, og du er klar til, at der skal ske en udvikling. Du er klar til, du står i døråbningen, og du er bare klar til at springe ud i, at der skal ske noget nyt og noget spændende. For det har været en sej periode. Altså 8 mønter er, eller 8 bæger er en svær periode at gå igennem. Og det kan være svært at stole på sin mave fornemmelse, når det er sådan, at det handler om at skal gå væk fra noget, som man befinder sig i. Det kan være dårlige relationer, det kan være i forbindelse med noget arbejde, som simpelthen ikke tjener en længere. Det kan være, hvad hedder det, det kan være kærlighedspartner. Jamen, du ved bedst, hvordan det passer i dit liv. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er 6 stave. 6 stave handler om at bygge et forsvar. Vi har ikke bare et forsvar, vi har 2 forsvar her, fordi vi har det hedder ikke et svær, det hedder den her facade, hvad hedder det, skjoldet. Oh my god, det var jeg længere om at komme frem til. Vi har skjoldet, som er herinde bagved, men så har vi altså også de 6 stave, som simpelthen har bygget sig et forsvar for dig. Og det vil være fint nok, hvis nu du kunne fjerne skjoldet, så man rent faktisk kunne kigge igennem til dig, og så man rent faktisk kunne trænge igennem. Men der er ikke nogen, der kan trænge igennem det her skjold. Du kan heller ikke rigtig trække igennem den her skjold. Og du er altså nødt til at smide det her skjold, for du kan komme over på den anden side, for du kan komme igennem til den her nye begyndelse. Der er lys for enden af tunnelen. Vi har de blå, den blå farve, altså den blå himmel, her i døråbningen, så der skal altså til at ske noget nyt og spændende, men det er ligesom om, du ikke rigtig tør, og derfor pakker du dig ind i alle mulige undskyldninger for, at den her udvikling, den skal træde i kraft. Så stol lidt mere på dig selv, og træk vejret, og så mærk efter, hvad er det egentlig, du vil, fordi det går jo så godt, det går jo godt for dig. Men du tvivler lige lidt på hele omverdenen, og det er også okay. Bare prøv at se, om du ikke kan sænke dine parader lidt. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er The Hierophant. Og The Hierophant, eneboeren, som han også kaldes på dansk, han går ud i bjergene for at finde sjælefred, for at finde ud af, hvad er det egentlig, han mærker inde i hans krop, hvad fortæller universet ham. Det er et kort, der kommer, fordi du har brug for at connecte noget mere til dig selv, og du er blevet rigtig god til at connecte til dig selv, for du er blevet bedre til at lytte til din intuition og handle derefter. Men det er lidt ligesom om, at det ikke er helt nok, for der er stadigvæk en stor usikkerhed forbundet til det, og det er også derfor, at du har din barrikade op, og for at du ligesom kan løsne lidt på den her barrikade, så det er sådan, at du ikke lukker alle de mennesker, som er der tæt, helt væk og ude af dit liv, så er du altså nødt til at gå lidt i ene rum og få mærket lidt efter, hvordan har du det. Det kan være ved at gå i træningscenteret, det kan være ved at tage en dag, hvor du smider dig på sofaen eller i din lænestol og mediterer. Det kan whatever works, skulle jeg til at sige. Men det her, det er you time. Det er, hvor du går ind i dig selv og mærker efter, hvad er det, jeg vil, og hvilken retning, og hvad er det, universet guider mig til. Så er du særlig spirituel, så er det altså nu, at du skal høre efter, hvad universet kommunikerer til dig, fordi de vil virkelig komme med nogle vigtige budskaber her i juli måned til dig. Og det sidste kort, du har fået her, det er 2 stave. Og 2 stave handler om at træffe et valg. Du har allerede truffet et valg om at,
at der skal ske noget andet end det du befinder dig i på nuværende tidspunkt. Men der kommer altså et valg mere, der skal træffes. Man kan se, at hun holder fast i den her stav, og så er det ligesom om, hun lader den anden flyve. Så hvad er det, du egentlig allerede har truffet en beslutning om? Og er det nu også den rigtige? Er det den rigtige beslutning? Er det noget, du har truffet efter, at du har mærket efter inde i dig selv? Og nogle gange, så kommer svaret altså ikke inden for 5 minutter, der er det altså en gentagende repetition af meditation, eller alenetid, vi skal have med vores, os selv og vores tanker, for vi kan finde ud af, hvad er det, jeg vil, hvordan føles det egentlig inde i mit system, så jeg kan træffe den her beslutning. Universet er med dig. Vi har nemlig en ørn. Og ørne for mig er symbol på universet, som lige kommer og har deres nip med. Så universet har sit blik på dig, og de skal nok hjælpe dig med at træffe den her beslutning. Du står i en døråbning, så endnu en gang kommer der altså til at ske et skift for dig. Så der bliver altså flere skift her i juli måned af positiv karakter, og du får mere og mere grounded dig selv og får styr på alt det kognitive. Vær lidt uskyldig, innocence, vær lidt uskyldig, stol på din intuition, du kan næsten ikke få det mere tydeligt, og det er okay at læne dig op af nogle andre nu her, hvor det hele det er lidt overvældende for dig på nuværende tidspunkt. Vis dig selv noget compassion, noget medfølelse. Husk at nære dig selv, når du kigger dig selv i spejlet og siger, ej, jeg er kraftet med sej. Nej, hvor ser jeg godt ud, eller whatever. For du er fantastisk. Og en ting er at skulle give det her budskab til andre, men du skal også have det her budskab, for du er så vigtig et menneske. Når det så er sagt, så husk at tage en time out. Husk at passe på dig selv. Det er virkelig det vigtigste budskab, jeg kan sige til dig her i juli måned, kære tvilling, det er, pas på dig selv. Træk stikket. Lad være med at have for travlt med at rende til alt muligt. Og hvis du render til alt muligt, så husk lige at have et par dage, hvor du restituerer, hvor du smider dig udenfor og får noget sol, eller går i haven og laver havearbejde, hvis det er det, der gør, at du bliver grounded og får styr på alle de her kognitive tanker, som der kører rundt i en uendelighed, og mærk efter, hvad føler du i din krop, hvad siger dine ben, hvad siger din arm, hvad siger dit hjerte, fordi du har i den grad brug for, og kunne mærke den her intuition, fordi det er den, der ligesom guider dig på nuværende tidspunkt. Og det er rigtig, rigtig godt. Bare blive ved med det, fordi du er på rette vej. Du skal bare lære at stole lidt på dig selv. Så jeg starter med at fortælle dig, du er fucking fantastisk. Husk lige at sige det til dig selv næste gang, at du ser dig ude i spejlet. Eller forestil dig, at jeg siger det, for du er fantastisk. Jeg har trukket en krystal til hvordan din juli måned den bliver, og hvor du kan hente energi henne. Og du har fået en Lamar. Sensitive følelser. Tider med mange følelser og mere sensitivitet kræver ekstra nænsomhed og pleje af dig selv. Jamen, du kan næsten ikke få det mere skåret ud i pap. Du skal passe på dig selv, og det gør du ved at... blandt andet at fortælle, hvor fantastisk du er. Kære tvilling, det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk juli måned. Vi ses i august. Smid en besked til mig, hvis du ønsker en privat læsning. Jeg kommer gerne forbi. Og laver noget særligt, hvis det er sådan, I er en vennegruppe, der gerne vil have besøg af sådan en tosse som mig. Og ellers så ses vi i august måned til endnu en læsning. Ha' det godt. Hej.